Tirsdag den 24. november uddelte Lions Club Horsens kontante gaver ud til årets ansøgere, som arbejder med humanitært arbejde samt velgørende arbejde. Formand for Lions Horsens samt Socialudvalget, Hans Christian Mauritsen, fortæller her lidt om betydningen af disse donationer. Den følelse af, at de penge, vi har samlet ind, at de går til nogle mennesker, som i den grad arbejder for at skabe en tryghed, skabe et fællesskab, give nogle mennesker, der har brug for en ekstra hånd ind på grund af ensomhed, som en af foreningerne i dag har slået meget på. Give en rigtig god juleaften for nogen, der mangler et sted at holde juleaften. Give nogle børn en ekstra oplevelse i form af nogle ferieoplevelser, og i den grad mærke efter, at de penge, vi har samlet ind, de går her lokalt til nogle mennesker, der arbejder frivilligt, for at andre føler, at vi skaber et fællesskab, at vi skaber et livsgrundlag, som skal spire, og som vi skal værne meget om. Blandt modtagerne i år var Basecamp, som har til huse i Gefionsgården. Vi talte med den daglige leder Susie Lindahl om, hvordan de 8.000 kroner, som de modtog i donation, skal bruges. Jamen, det skal jo så bruges til at finansiere julen, kan man sige. Vi skal jo have købt noget juletræer, noget julepynt og småkage, og vi skal have det traditionelt. Men det vi også gør, det er, at vi tilgodeser selvfølgelig også tosproget, altså dem, der er ikke muslimer. Altså, så det er både and og flæskesteg. Og så tænker vi også, at det kan også være familie med et par børn, som måske ikke har økonomien. Jamen, så har vi også taget højde for, at der bliver en lille gave. Vestbyens beboerhus afholder ferieræs for deres unge brugere. Market Johansen fortæller her om, hvad deres donation på 5.000 kroner går til. De skal bruge nogle bluser, fordi vi synes, det kan måske synliggøre det endnu mere. Og måske skabe endnu mere fællesskab om det projekt, vi har gang i derude. Og børnene får en ting med, som de kan gå rundt og sige, vi er feriefræsere, siger de. Så det tror jeg vil være rigtig, rigtig godt. Og så kan det også hjælpe med til, at de voksne skal også have en, de frivillige, så forældre kan se, hvem der egentlig er, der er med i det. Under overskriften Ensomhed Nej Tak, talte vi med Marianne Jeppesen og Lars Sederlund Olesen om et efterjulearrangement, som afholdes den 14. januar i Sønderbro Kulturhus. Vi gør det, fordi vi er nogle gode mennesker, som synes, vi er gode til at lave projekter, og så har vi noget at give af ud over os selv, og det er egentlig den primære grund. Så er valget faldet på ensomme mennesker. I det er et område, det er belagt med tabu. Det er faktisk mere legalt at sige, at man har en depression, end at man er ensom i Danmark. Og der vil vi gerne gøre noget for de folk i Horsens omegn, som er ensomme. Og så er vi 9 mennesker, frivillig basis, helt ulønnet, der gerne vil stable det her arrangement på benene. Og derfor er vi her i dag, fordi at Lions har givet os 8.000 kroner i støtte til arrangementet. Og det er en kæmpe hjælp for os. Lars, hvordan får man de her ensomme mennesker frem? Hvordan får man dem ud af busken? Hvis vi nu vidste 110% sikkert, hvordan vi gjorde det, så det gør vores sag meget, meget nemmere. Men vi vil ud i vores netværk, Facebook. Vi har fået lavet nogle rigtig fine plakater. Og den vej igennem prøve at søge menneskerne, og så håbe på mund-til-mund metode. Jeres tv-station bringer lidt, og pressen er gode til at dække det. Og så på den måde se, om vi kan få trummet folk sammen. Mange af dem, vi skal have fat i, det er nogen, man nok skal ud og snakke med selv, altså hvis man møder dem på sin vej, og ligesom prøver at forklare dem, hvad konceptet det går ud på. Det er ikke alle ensomme mennesker, der har lige let ved selv at tage telefonen og ringe og melde sig til noget som helst. Ikke dermed være sagt, at det ikke kan lade sig gøre. Men vi skal i hvert fald arbejde benhårdt. Og vi er, som Marianne sagde, 9 gode mennesker. Hele paletten, lige fra topdirektøren til hvad ved jeg, til værtshusholderen. Og vi tager bare fat, så godt som vi nu kan. Og så skal det nok lykkes. Vores plan er, at vi gerne vil have 100 mennesker med til arrangementet. Og det tror vi på i år. Øvrige modtagere blev Berits hjemmeplejes venner, som modtog 5.000 kroner. Værstedet Stop en Halv for senhjerneskade, som også fik 5.000 kroner. Der var 8.000 kroner til Vestbyens juletræsfest for børn. Gigtforeningen Horsens får tilskud til en bustur til Bisonparken på 5.000 kroner. Dansk Handicap Idrætsforbund Horsens får tilskud til en sejltur på Silkeborgsøerne til en værdi af 5.600 kroner. Der var 5.000 kroner til Gedved Medborgerhus, som får tilskud til udstyr til Kultur- og Medborgerhuset. Og slutlig var der 12.000 kroner til Møderhjælpen, som får hjælp til at indkøbe julepakker.